fandme, jeg tror, jeg har en mega dårlig stil. Nu tror jeg meget, der er. Men jeg ved ikke, jeg tænker på, hvad med jakken, altså. Kan jeg den på, eller hvad? Måske en knapper op, eller et eller andet. Ja. Det er ikke helt dumt. Hvad har du ellers? Altså bare lige se, hvad har du, som du kan udenom? Du skal ikke gå i en t-shirt, for eksempel. Det er så dumt i sne. Den her, den er meget tud. Ja, ja. Prøv lige til jakken. Så måske et halstørklæde. Det er sgu ikke. Ja, så skal vi låne den der, hvis der. Ja. Det kan jeg godt. Har du andre trøjer end den der? T-shirt? Nej, andre store trøjer eller sådan noget? Nej, det var en H&M, en lille en. Ja. Den er sgu nok ikke specielt flot, men ellers nej, det har jeg sgu ikke. Jeg har cardigans, som er mega slidt. Ja. Det er sgu nok det, jeg går i. Ja. Men det vi egentlig gerne vil have, det er, at du går hernede, og så går du egentlig bare og synger. Det er sådan for at visualisere, at du sådan går og tænker over sangen og dens mening. Så du går egentlig bare og synger. Okay. Så for at gøre det lidt sjovt, ikke? Så har vi indspillet det i dobbelttempo. Ja, okay. Det gør, at når du synger den i dobbelttempo, så når du kommer den ind i redigering og sætter den i almindelig tempo, så går du i slow. Altså så ser det slow ud, men passer til? Ja. Ja, okay. Ja, det er kamera, det kan du fortælle om. Det er sådan en steadicam. Du har set det før, det var ikke faktisk sikkert. Ja, men det så jeg ikke lige, hvad du brugte. Nej, men det tager jeg på mig lige om lidt, som et stort stativ og sådan noget. Ja. Så går jeg baglæns ned langs søen der, så går du bare hen mod mig og kigger i kameraet. Yes. Du har lavet det med sivene? Ja, jeg vidste ikke, det var Og bare gå nu der. Nå, jeg tænker på... Der er noget. Du må have sådan en power section. Støj. Sådan der. Kapstik. Bam. Der var den lige. Perfekt. Hvad siger du på det? Ja. Så mangler vi bare de resterende. Kæft, det er en flot bil. Ja. Hej boys. Hej. Tag indenfor i mit palæ. Det er kommet jo. Hvad er indlavet så? Jeg filmede René gå og synge. Spiller I Word Feud med hinanden? Ja, jeg lige skrevet en ko, Chris. Hvor mange point er den? 62. Du har rimelig mange point for en ko. 6 dobbelt. Ah. Jeg har lige skrevet under frysnummer til René. Tænker jeg minus. Er vi ved at være klar? Vi er fandme snart klar. Vi venter på, at det bliver mørkt. Hvornår bliver det mørkt, Kristoffer? Ja, om 2-3 timer. Hvad siger du til det, René? Men det ved jeg ikke. Altså, det er lidt træls, men... Det er træls. Don't cry for me, Argentina. Don't stop believing. Don't Stop me now.
Don't be fooled by the rubs that I got. I'm still Nu bliver den svær. Er du klar? nej. Mikkel? Hvordan går det sådan, jeg ser sådan her ud? Du sagde ikke noget venner med mig. Ja. Så vil jeg hellere mere være venner med dig. Det siger sådan her. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Du er flere venner. Ja. Hvorfor? Fordi folk... Prøv at vi mister alle vores fans, der er overbid nu af det. Hvad er det, der sker? Har du det? Nej, Kristoffer, vi leger kat. Leger kat? Jeg er ikke kat. Hvem er kat? Ja, det. Kristoffer. Eller jeg. Hvad er det, så? Udlæg, Mads. Egentlig forstærker. Ja, du fik udlægget en ny guitar. Hvad sker der, René? Det, der sker, det er, at vi skal filme lige om lidt. Og nu er det blevet mørkt, og så er det sådan noget med, at vi skal... Grunden til, at vi står i midten af lokalet, det er fordi, at det lys, der er herovre, det skal sådan køre rundt om os. Så det giver en fed refleksion. Kan du godt bevæge dig i det? Jeg ved ikke, hvor stille I står og sådan noget, men jeg må gerne være bevæget. Ja, vi skal fandme give gas. Det er fedt. Og Simon, du må gerne rulle din op, når vi starter, som din jakke. Ja. Det vi gør, når vi går i gang, det er, at vi skal have det igennem en masse gange. Vi starter nummeret helt forfra, fordi det er på klip, så jeg kan synge det op. Ja. Så de første 2 minutter, der optager vi ikke. Og så når vi kommer hen til det her, for det her det er den sidste halvdel af nummeret. Efter den der lange mellemstykke, så når man kommer tilbage igen her, så er der har lige været lys i det der lange mellemstykke. Hvorfor? Det lange mellemstykke er en masse kys og kram og sådan noget, hvor der er en masse stearinlys der, hvor de ligger. Når vi så kommer her tilbage til, så for at lave en sammenhæng mellem dem og jer, sådan noget, så er der også en masse stearinlys her. Det er lige igen. Kør. Ja, altså... Det der sker lige nu, det er, at nu har vi lavet en scene. Den samme scene, vi lavet... Altså, scenen med lys har vi lavet i 6, 7, 8 gange, tror jeg. Og så skal vi... Nu skal vi have et all-round, hedder det, hvor de bare filmer her udefra, og så ser vi os alle sammen. Og det er det sidste med lys. Så når vi gjort det, så skal vi have alle lys fjernet. Og så skal vi bare spille altså uden lys. Er du ikke lige der? Klar? Nej. Jeg er klar. Er du klar? Ja. Ha, du har en kast. Fuck, det er klamt, mand. Hvad siger du til mig? Okay, distancepust. Den, der skal lige have en vinkel. Jeg har en. Hvad er det, du skal? Hvad så den? Hold op, kan så den næste udfordring. Har du set Superman? Don't close your eyes and you'll see
Don't close your eyes and you'll see